God fredag, god weekend. Så er jeg kommet op. Klokken er kun 7:30. Så efter sådan kl. 10 kommer varmen. Og der er der varmt nu. Der er 25 grader, så der var 32 grader i går. Så men efter kl. 10 begynder solen at skinne ind i mine vinduer. Stiger temperaturerne så op. Altså, jeg må holde mig fast i mit eget projekt, så folk, altså de mennesker, der skal i masse i weekenden, skal ud og rejse og sommerhus og et muligt andet, de er så nok heller ikke på førtidspension. De er ikke på førtidspension og skal lave en lille indkomst og har dårlig dyr gæld og sådan noget. Jeg skal afdrage på dårlig dyr gæld. Så det er jo fint nok. De har jo et helt andet liv, så jeg må holde mig til det liv. Det er mit liv. Mit liv på en førtidspension, en lav førtidspension og gæld. Men altså, jeg forsøger at komme ud af mit gæld. Det er ikke sådan, jeg har opgivet. Jeg har ikke bare opgivet og bare sætte mig til at drikke kold øl. Så det vil jeg så opgøre, det gør jeg det i hvert fald den weekend her. Men altså kun lige de 3-4 kolde øl, de første 3-4 kolde. Det vil være rart, altså ikke sjovt at sidde i eftermiddag på en bænk ind i København alene. Drukket 8 øl og har mega fuld op. Solen koger ned, og alle folk de render rundt og glade og raser. Sidde i kogende sol om eftermiddagen på en bænk inde i København, hvor alle folk skal i byen og spise og sådan noget. Så sidder man der skide fuld og drukker 10 øl og kastet op og sådan noget. Så er der 40 grader varmt, det er altså ikke så sjovt, så det gør jeg, gider ikke sådan noget der. Nu, jeg kan ikke gøre mit liv, og jeg er slet ikke til sådan noget ølagtigt nu og drikke og sådan noget, så det har jeg opgivet. Så jeg har nok bare ved at lige smide den, jeg har nok ved at komme igennem en lang weekend. Så jeg må drikke en masse vand i dag, komme igennem weekenden. Eller ikke, vi må tage en dag ad gang, så jeg kommer igennem den her dag. Solen går ned kl. 8. Så altså, jeg har spildt med rigtig mange år. Jeg har spildt mange hundredvis af dage og tusindvis af dage. Så den her weekend, det er jo bare nogle ekstra dage oveni, jeg har spildt. Jeg kunne have lavet så meget andet. Den her, hvis man hedder, et anderledes liv jo. Jeg kunne have været på stranden og ude at rejse og sådan noget. Så, men det er jo ikke noget at tænke sådan, fordi jeg har ikke... Jeg har ikke bil, jeg har ikke køb, jeg har ikke alle de ting og sådan. Ej, der er mange 10.000 af mennesker, de er jo på sommerhus for eksempel. Sommerhus oppe i Nordsjælland. Eller andre steder, de skal have en total lækker weekend. I sommerhus og spise på stranden og noget. Og have det rigtig hyggeligt og gin, dejlig gin og tonic ud på terrassen der i aften efter en dejlig lang dag og så sammen med deres familie og venner og sådan. Så, men det er altså, de er heller ikke på førtidspension. De er ikke på førtidspension, og de har så været heldige at klare sig godt økonomisk. Livet og socialt, så det er fint nok for dem jo. Altså jeg har et hjem og jeg har et hjem og mad, og så nu har jeg betalt mine regninger, så må jeg være glad for det. Ej, jeg må være glad for hvad jeg har, så nu gider jeg ikke at tænke på alt det andet jeg ikke har. Så jeg har en bolig, jeg har en fast på en lille funktion, og jeg har en bolig. Og jeg lever stadigvæk, og mit liv er måske nok ikke sådan specielt spændende, så, men altså det er så bare som det er. Så jeg vil holde mig til mit projekt, det er at betale de 1.000 kroner. Få den betalt, når
Og min YouTube-penge kommer der, for de betalte de 1000 kroner, så det er væk. Og så må jeg lade være med at købe mere, og så må jeg bruge min YouTube-penge resten af året til at få betalt de der 3000 kroner ned. Så nu ryger jeg halvdelen med YouTube-penge ryger til det der, så kan jeg ikke bruge flere af dem, og så må jeg så bruge YouTube-pengene i oktober, hvor der kommer 2000 YouTube-penge, så må jeg så bruge alle dem til at sætte ind der. Og så på den ned, og det er jo så lige meget om det er til min fødselsdag, eller december, eller januar, så. Så den skal bare ned på 0. Jeg gider ikke have de der mærkelige mål, og det skal være i min fødselsdag, og det bliver det bare ikke. Og det kan også sige, at jeg har også en lang weekend nu. Det kan også være, at jeg skal til NATO i aften og hente en masse koldt kernemælk og mælk og alt muligt. Så jeg lige nu vil jeg se noget Star Trek. Så jeg vil hellere koncentrere mig om at komme igennem den her lange dag og weekend, men at tænke på alle mulige ting, jeg kunne have gjort og sådan. Når den gæld går væk en gang, så bliver jeg automatisk at få nogle flere muligheder.